Hej så, velkommen til min YouTube-kanal. I dag vil jeg lave en... Hvad har jeg på mit skrivebord? Og jeg håber, I vil nyde det. Som I kan se, der er mit skrivebord. Og herover der har jeg nogle pensler og noget permanentolie, noget tape, en gammel blyantspil, som bare skal smides ud. Og ja, nogle falske øjenvipper, et hårbånd til, når jeg lægger make-up, kuglepen, alt muligt. Her har jeg alle mulige øreringe, billeder, og det er sgu mig, da jeg var lille. Så har jeg flere pensler, og så har jeg min make-up. Jeg må rigtig gerne spørge, jeg må rigtig gerne skrive i kommentarer, hvis I vil se en make-up samling. Så har jeg lidt mere makeup. Så har jeg nogle boogiebørster, en deodorant, en makeup fjerner, mine smykker, noget til håret, nogle læbpomader, og en jeg bruger til, når jeg er i svømmehallen. Min højt water speakers, nogle chili nødder, min computer, noget papir. Fordi det er rigtig praktisk at have papir på sig, så man for eksempel, hvis der er nogen, der lige synes, jeg skal lave videoer, så skriver jeg den nu. Så har jeg lidt mere papir herovre. Min iPod, som jeg skal have lavet. Nogle elastikker, nogle tape, nogle solbriller, lidt mere eller andet. Og en MyTone. Højtaler. En Speedlink. Højtaler. Det var nogle, jeg havde ved mine forældre. Den fik jeg min far, og det jeg fik jeg min pleje. Min natbøjle, en bordskåner, nogle papirer, lidt mere makeup, har alt muligt hernede, ansigtsprodukter, mere makeup, neglelak, creme, øjenskygger, min mascara, der er lige min smukke water speakers, der faldt den lige sgu ned, og lige en led, dem lurer. Lidt flere ting her. Og nogle ledninger. Nogle halskæder, som jeg har fået af min stedmors forældre. Alt muligt oplader. Ja. En sparekasse eller sådan noget. Spargris. Noget til ørerne, tror jeg. Nogle armbånd. Deodorant. Ansigtsmaske eller noget. Ja, der har jeg alt muligt crap. Jeg har shotsglas, vådservietter, en badekugle, alt muligt rejsesæt, en sut, det går for den anden, en viskeleder, nogle billeder, her min bord, tror jeg, en lineal, nogle popcorn, bær, alt muligt har jeg hernede. Sådan her ser mit skrivebord ud. I må rigtig gerne kommentere, hvis vi skal lave en roomtour. Tak fordi I så med. Og I må gerne skrive, hvis jeg skal lave en roomtour. Men når jeg skal lave en roomtour, så må I sikkert lige vente til mit værelse er blevet lavet færdigt. Så skal den nok komme på et tidspunkt. Det er en taske. Ja, så I må rigtig gerne skrive nogle video-idéer nu i kommentaren. Eller et eller andet sted. Så vi ses i min næste video. Ha' det rigtig godt. Og I må rigtig gerne abonnere. Det vil gøre mig super glad. Så vi ses i min næste video.